Morgen. Det er tirsdag den 13. juni 2023, og jeg skal snakke om Beredskabsstyrelsen, som har holdt, ligesom Bilderberg-møderne, Bohemian Grove, den Centralske Kommission, Club of Rome, ligesom frimurerlogerne, hemmelige selskaber, Rotary, var nok at tage af hemmelige selskaber. Beredskabsstyrelsen holder også hemmelige møder, har jeg fundet ud af. Men det er ikke noget, som eksponerer en skid. Det er det ikke. Jeg kan aldrig finde ud af, om politiet er en del af Beredskabsstyrelsen, eller de kører selvstændigt. Jeg mener, at Beredskabsstyrelsen er brandvæsenet og ambulanceredderne. Så jeg kan ikke se, om de har talt om noget, som skulle være kontroversielt. Så det eksponerer ikke noget, men i hvert fald synes jeg dårligere og dårligere om offentlige ansatte. Hvorfor skal de holde hemmelige møder? Altså helt ærligt. Jeg kan lige finde et bed. For lukket døre. Værsgo. Og der står selvfølgelig ikke noget om Seestulykken eller Store Anstulykken eller Palle Ibsens død. Brandmanden, som døde i en ulykke ude i Lemvig Møller 22 år siden. Sydhavnen, hvor han faldt ned i Windows, ja, jeg kan prøve, jeg kan vise jer det. Det er nok nemmere. Se her. Beredskab godkendt for lukket døre, derfor er det tophemmeligt. Beredskabschef Lars et eller andet. Robinson. Roskildes brandvæsen. Byrådet har godkendt den såkaldte risikobaserede dimensionering af kommunens beredskab. Det skete onsdag i to temp. Det er ikke alt, der kan fremlægges på et åbent møde. Derfor blev serviceniveauet godkendt på den åbne del af byrådets møde, mens de bagvedliggende analyser, der ligger grund til for det hele, blev behandlet på den lukkede del af mødet, og dermed ikke er tilgængelig for offentligheden. Ifølge beredskabsinfo, så er beredskabernes netavis Roskilde den eneste kommune i landet, som på den måde holder dele af planen for den risikobaserede dæmonisering hemmelig. Når dele af materialet ikke fremlægges, skyldes det, at vi vil kunne blive misbrugt ved at blive læst baglæns. På den måde vil for eksempel terrorister kunne forvandle det til en form for opskrift på, hvordan man kunne gøre det størst mulige skade, og den risiko synes hverken beredskabsskabets direktør Lars, jeg kan ikke læse hans navn, beredskabskommissionen eller byrådet, at der er grund til at tage. Beredskabsinfo har Lars Robinson oplyst, forsigtigheden skyldes det nuværende trusselsbillede. En indsigt i arbejdsdokumenter kan bidrage til udsigt, sårbarhed for kommunen og beredskabet, lyder vurdering for brandvæsenet ifølge beredskabsinfo.
Ja. Så det er det eneste artikel, jeg kan finde, som er lidt afslørende, men så alligevel ikke. Jeg viser Palle Ibsen. Er 22 år siden. Han døde samme år som Roskilde Festivalen. Såkaldte død. 3 måneder før, ikke? April, maj, juni. Familie, pårørende og kollegaer lagde i går blomster på ulykkesstedet, hvor den 40-årige brandmand, Palle Ibsen, omkom under storbranden på en metalvarefabrik Lemvig Møller og Myrik fredag nat. Ifølge de foreløbige oplysninger befandt brandmanden sig oppe på taget af bygningerne hos Lemvig Møller AS, da han faldt igennem et ovenlysvindue og styrte ned på et betongulv. Han var dræbt på stedet. Sammen med 4 andre brandfolk var Palle Ibsen i færd med at afskære ildløsen, da han styrtede 8-10 meter ned. Blandt de mange sørgende var Palle Ibsens 14-årige søn og den 16-årige datter og hans fraskilte hustru. Palle Ibsens kollega gennem sammen i 13 år i Københavns Brandvæsen, Per Rasmussen, fortæller om en uerstattelig ven og kollega. Han havde det utrolig elskværdige væsen. Palle mødte altid op på arbejdet med et godt humør og efterlod sin kollega nyde godt af. Han var drivkraft af sin arbejdsplads, siger Per Rasmussen. Brandfolkene på Fællevejens brandstation kendte Palle Ibsen som et menneske, der lagde sin energi og engagement i at dyrke fællesskabet gennem deres sport og fiskeforening. En mand, hvis atro var de mennesker, han omgav sig med. Jeg kender ikke en, som kan finde på negativt sige om Palle. Der var ikke noget ved hans person, som støtter andre. Og det er ikke en ting, som jeg siger, fordi han ikke længere er blandt os. Han var virkelig et menneske, som man ikke kan finde noget ondt at sige om. Dødsulykken i tjenesten af den første brandvæsen siden 1963. Efterlader Palle Ibsens kollega er uforstående overfor, hvordan ulykken kunne ske. Han var forsigtigheden selv. Han tog aldrig nogen chancer, der kunne udsætte ham selv eller for andre fare. Derfor er det komplet uforståeligt, at ulykken kunne finde sted, siger Per Rasmussen. Branden på metalværkstedet var den hidtil største i København i år. På det tidspunkt var 13 køretøjer på stedet, og ca. 13 brandfolk deltog i slukningsarbejdet. Også beredskabskorpset for Hillerød blev sat ind på opgaven. Politiet afspærrede Vasbygade for trafik i det tæt røg og regn, og gnister gløder gjorde det farligt for trafikanter at passere stedet. Alarmen om ringen indkøb 22:45 fredag aften, og dødsulykken skete lidt før klokken 1. Og det er meget, meget pudsigt. Jeg har faktisk kørt galt på min cykel nede på Vasbygade, lige nede ved Lemvig Møller, i en brandert, hvor Beredskabsstyrelsen, altså ambulanceredderne, hentede mig. Der blev ringet til en ambulance. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvem der ringede til ambulancen, men jeg var ikke særlig glad for det. Jeg kan ikke lide nogen offentlige ansatte. Sorry. Selvfølgelig er der nogle hæderlige personer, mennesker i Beredskabsstyrelsen, men helt ærligt, jeg tror faktisk, jeg gik fuldstændig amok af panik i ambulancen. Jeg troede også på det tidspunkt, at de ville give mig vaccinen med tvang. Det var
Det var under restriktionerne. Eller var det lockdowns? Det er længe siden jeg gør den. Men det mest mærkelige er, at min cykel blev stillet på Vasbygade. Ulåst. Nej. Ej, den var sgu låst. Eller var den? Den stod der i hvert fald. I hvert fald, vi fandt cyklen. Jeg var sammen med en anden. Så vi fandt cyklen igen dagen efter. Så det var heldigt. Så det var min ulykke ude på Vasbygade. Ja, der fik I lidt privat information at vide. Det var ikke, heller ikke meningen, men jeg kunne ikke lade være. Men det kunne godt ikke ske mig noget i hvert fald. Men jeg vil nu mere sige, at det virker meget mystisk og mærkeligt, at han skulle falde igennem et ovenlysvindue og blive dræbt på stedet. Jeg mener altså virkelig, ligesom med Max Jørgensen, brandmanden, den anden brandmand. Der var så ikke nogen, brandmænd, der omkom i Storansulykken. Det var to civile borgere, men jeg vil nu mene, at det her var... Jeg mener, at det her det er en hoax. Altså, jeg ved godt, det er så længe, længe, længe siden, at folk er sgu ligeglade, men altså... Jeg mener, at det er en opsat handling. Altså, ham er... Der er ikke nogen vidner andet end brandmændene, der har set ham styrte ned i et ovenglasvindue. Der er heller ikke nogen billeder af handlingen. Der er ikke nogen ambulancer. Hvilken sygehus bliver han indlagt? Hvorfor er der ikke nogen rusvogn? Er der en dosertest på Palle Ibsen? Er der noget aktindsigt? Jeg har aldrig søgt aktindsigt i Palle Ibsens død, for jeg ved, at jeg får en afvisning. Som så vanligt. Det kan være en and, det kan være, at han lever under et nyt navn og nyt identitet, eller også så døde under nogle andre omstændigheder. Det kan være, han kan gå begge veje. Jeg er også en af de få, der husker, jeg kan huske mange af de her sager. Jeg er gået op i det med liv og sjæl, altså. Jeg skal regne med, at jeg har nørdet de her ting. Jeg har set rigtig, rigtig meget news og nyheder, da jeg var yngre. Jeg kan huske det her, som det var i går. Altså, jeg har snakket med brandmændenes fagforening. De forstår heller ikke, hvorfor han røg ned i et ovenglasvindue. Altså, han var meget, som der står i artiklen, meget forsigtig. Så og det mest underlige ved alle de her nyhedsartikler, at det er sjældent, at der er nogen, der bliver dømt for det, de har gjort. Så jeg vil mene at sige, at hvis det er en rigtig historie, så burde Lemvig Møller Munch blive dømt for mord, fordi de har slået ham ihjel jo, ikke? Og der er heller ikke nogen forklaring af, hvordan branden opstod. Altså, der er ingen beviser. Det virker som om, at Lemvig Møller aldrig har taget ansvar for den brand. Var det en påsat brand? Hvad var det? Var det forsikringsvæld? Der er ikke nogen retssag bagefter. Der er ikke nogen, der tør stå til ansvar for en skid. Altså, det er meget, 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 meget mærkeligt. Altså. Det virker så opsat, som noget kan være. Det kan godt være til fejl, men altså... Sådan er det. Jeg synes, det er meget mærkeligt. Og Lemvig Møller eksisterer stadigvæk. Det ligger ude på Vestbygade. Det er ikke gået konkurs. Det er der stadigvæk. Så... Måske kan man godt søge aktindsigt i branden. Det kan man sikkert. Men der er ikke nogen kontroversiel forklaring, at jeg engang søgte aktindsigt på KB-hallens brand, og det var så røvsygt, fordi der stod
Jeg ved, hvilken brandslukker de har brugt, og hvilken brandbiler de har kørt i, og hvor mange der har været til stede ved branden, og jeg ved ikke hvad. Dødssygt, mand. Altså det eneste, jeg var interesseret i, om der var noget kontroversielt. Det var der ikke. Altså, så ja. Jeg tror måske, det er nemmere at søge aktindsigt i branden, end det er i kriminal- og mordsager. Men det her, det er jo begge dele. Det er både en brand og en... Jeg holder mig altså ikke til den officielle historie, men måske en mor. Men jeg vil mere holde mig til hoax. Det vil jeg sige, altså det... Jeg prøver at please jer så meget som muligt. Mange kan ikke holde ud og høre på, jamen det var hoax, det var hoax, det var ikke rigtigt, det var ikke oprigtigt, man. Det skete ikke på den måde. Mange er nogle killinger og nogle køder, man, og ingen losser, altså. Som jeg siger, det er meget vanskeligt med sande ting. Folk vil ikke høre på det, så... Ja. Så... Det er meget mystisk og mærkelig brand, det må jeg sige. Sådan har det også med Seest, og som var eksplosioner, og hvad det hedder. Store angst. Jeg tror som ikke som sådan, at regeringen har noget med det her at gøre. Altså, det var jo... Det er korruption på et mindre plan, må man sige. Det har ikke noget at gøre med regeringen, det har det sgu ikke. Men det er nok mere Lemvig, Møller, Munch, man skal kigge på. Og deres indblanding i sagen, det er ikke så meget. Altså Seest var altså en indblanding af både regeringen og beredskabsstyrelsen og politiet og så videre, så videre, og militæret og jeg ved ikke hvad, så det var en kæmpe drill. Det her var det er nok ned på det mindre plan. Jeg ved det ikke. Det er svært at finde hovedet af lige nogle gange, må jeg sige. Så sådan er det. Slut herfra den 13. juni. Tidligere om morgenen faktisk. Den er ikke så meget. Men lige ved hver 8. Vel.